Jeg vil fortælle om Nexø-sandstenens aflejringsmiljø. Og på Nexø-sandstenen der er der de her strømribber, og der er krydslejring og udtørringsbrækker, som viser, at sandstenen er aflejret i et flodslettemiljø. Derudover så finder man vindribber på stenen, og de her vindribber de viser, at der har været meget kraftige vindforhold. Og udover det så kan man se, at den har været aflejret ved den bornholmske kyst, som senere hen har flyttet sig længere ind på Bornholm. Og det medfører altså, det betyder, at der har været et koldere klima end det efterfølgende klima, hvor Balkasandstenen er aflejret, fordi at en varmere temperatur medfører, at havet stiger, og dermed at kysten rykker sig længere ind på Bornholm. Så derfor kan man altså forklare, at der har været et koldere klima, da Nexø-sandstenen blev aflejret, fordi kystlinjen var længere ude. Og Balkasandstenen den er aflejret på samme måde tæt på kysten, men den er altså afsat på lavt vand, og den har været afsat længere inde på Bornholm. Og det var det, jeg forklarede før, ved at der har været varmere i luften, fordi at havet er steget, og dermed er kysten også rykket længere ind på Bornholm. Og det er altså også den her aflejring, som viser det første tegn på liv, der har været på Bornholm, fordi der har været mikroskopiske algerester, og der har været sådan aftryk af ormeagtige dyr, og der har været krybespor, som viser sådan en form for aktivitet. Og det er så det, man kan sige om Balkasandstenens aflejringsmiljø.